Hjernetumoren var dag et i mit nye liv. Mit helt nye liv. Scanning, operation, undersøgelser, samtaler, kemo, kontroltest. Jeg synes, det er synd for Freja, at hun skal have sådan en mor. Jeg er blevet specialist i min sygdom, men klodsmajor i mit liv. Jeg kan slet ikke overkomme det samme som tidligere. Det nye bliver hurtigt hverdag, men alt er en kamp. Han er utrolig tålmodig med mig. Jeg forstår ikke, hvordan han kan holde mig ud. Er de trætte af mig? Og alligevel. Livet går videre.